er lang, men så slår klokken fem. Endelig langt om længe kan man da komme hjem. Nøglen i døren, og tænk, så har man fri. Lænestol, dalle ned, piberøg og særlighed. Og der er drengen, han sprutter af energi. Fortæl en historie, fortæl en historie, fortæl en historie, det lovede du selv. Noget om pyromanere, eller om indianere, fortæl en historie, tag nu og fortæl. Søndag ved nittiden lister man i bad. Får man det i fred? Ja, yeah, man kunne da prøve ad. Vist kan det lykkes, hvis blot man er lidt fiks. Døren op, drengen ind, venligt om med smil på kind. Han hænger sig på kanten og spiser kiks. Fortæl en historie, fortæl en historie, fortæl en historie, det lovede du selv. Bare et lille eventyr om hvordan man fanger vilde dyr. Fortæl en historie, tag nu og fortæl. Man spiller kegler, klokken går til tre. Det er alt for meget, men den slags kan jo ske. Det er nu dumt at blande øl og gin. Lisse fjed, sko i hånden, man tager næppe draget ånden. Og der står drengen på det øverste trappetrin. Fortæl en historie, fortæl en historie, fortæl en historie, det lovede du selv. Fortæl, hvor du fik det hoved på, og hvorfor du far på gulvet lå. Her er historien. Den kom din ret. Er det dig, Egon? Hvor i alverden er det på en tid at komme hjem på? Tak skal du have, der vågnede mor. Vi må hellere skynde os i seng. Godnat.